Velkommen til stjernespækket Californien. Her bor de rige, smukke og berømte. Hollywood er fyldt med glimmer og glamour, og stjernerne er at finde på hvert et gadehjørne. Her kan du aldrig være for tynd, være for rig eller have for mange diamanter. Jeg hedder Masha Lund. Jeg arbejder som model og skuespiller. Ja, those are nice boobies, I know. Og jeg laver også tøj til dyr. Bum. Good job, buddy. That's perfect. Handsome. Alt kan ske i Hollywood. It's like the dream come true. Og i mulighedernes by er drømmen om evig ungdom øverst på alles liste. Og det har i dag fået Masha til at tage til West Hollywood for at afprøve det allernyeste inden for skønhedsbehandlinger. Jeg har hørt, man får baby skin, hvor det tager blod fra din arm, og så det bryder det i dit ansigt. Men jeg tror, det kommer til at gå lidt ondt. But beauty is pain. What can I say? Man må leve for skønhed. Hi, Masha. How are you? I'm Natalia. Very nice to meet you. Pleasure. I'll start the numbing first, because I do want you to numb. Nu skal jeg have sådan noget bedøvelsescreme på, og det er så meget stærkt. So, like, can you use somebody else's blood? No. Me and Michelle were, like, joking. She's like, just take my blood. I'm like, what, are you on your period? Sorry, I'm gonna say weird. I love it. I don't know if that kind of blood would really help a lot. I'm just gonna get some tubing and things, and then we'll get the party started, okay? All right, I'll be right back, okay? Thank you. See my phone, I wanna snap this. Oh, wow. Pretty. Er Mashas ansigt efterhånden godt bedøvet af cremen, og med risiko for blå mærker i ansigtet, er hun klar til sin vampyrbehandling. Go ahead and lay back, my love, and I'm gonna put the seat, the back of the... No makeup. No makeup. Det er nærmest en pistol med 7 nøgle, der kommer ud, og den pistol så bruger det sådan rundt i ansigtet. And it moves really fast. Okay, starting now? Yes. On the forehead? On the forehead. Just take deep breaths. The forehead is the most uncomfortable. It really is. So now what we're gonna do is the injections of the plasma, okay? To help you with the actual pores. So I'm gonna go here first, okay? Okay. 3, 2, 1, back. And that's it. 16, hold. Bye-bye. I'm gone. I Hollywood er det vigtigt at være i god form og holde sig ung. Og hvis man kan lave sin træning sammen med menneskets bedste ven, så bliver det ikke meget bedre. I dag jeg skulle træne med Blue. Come here, let's go. We're not going this way. Så derfor har jeg den her rygsæk. Og Blue skal ind her, så jeg får lidt ekstra vægt på for min butt. Hi! Michael, he's my personal trainer. Han er den bedste træner, jeg har haft, fordi jeg føler, at han er også meget like a life coach. Jeg kan snakke med ham om alting. Okay. All right, I guess we gotta get busy. Try get him in that thing. Yeah, all right, Blue. Throw him in, it's easy to say. Hi. Yeah. Breathe. Who, me? Him? No, him. Yeah. Just need to get his butt in. Okay. Ja. Okay. Stilling op. Jeg tror ikke, Blue kan lide det så meget, men good exercise for me og for my butt. Hvis jeg har extra weight på mig. Oh, I'm literally already exhausted. But you're not dead. Yes. See you, Blue, look how nice this is. It's so fun. Just a little bit right here. Yeah. He's heavy. I know, right? Oh my god. Oh. I'm better at this without the bulldog on my head. Let's go, get those on. Altså, det var meget hårdt for mig. Jeg tror ikke, det var hårdt for alle de andre. Blue, can you stop moving, please? Like, heavy. Very heavy. Ah! I'm losing balance, you know. Okay, there. It's becoming actually more and more popular. Like on Instagram, a lot of people doing like push-ups with bulldogs on their, you know, heads, not heads, backs. Yeah. Yeah. I heard the goat yoga. We need to go do that. Yes, that's true. Okay. All right, let's bring it in. Power walk. You power walking. You got a power walk.
Beverly Hills er kendt for tv-serien Beverly Hills 90210, der i 90'erne tog hele verden med storm. Det er det rigeste område i Los Angeles. Filmen Pretty Woman blev optaget her. Og så var det i Beverly Hills den allerførste cheesecake-butik åbnede. I det fashionable område er Ines og Kirsten, efter adskillige forsøg, nu endelig klar med velkomstringen og meget spændt på at møde de andre fruer, som på trods af deres store forskelligheder skal mødes om at være dansk frue i Hollywood. Last but not least. Come in, come in. Hi. Jeg var vældig nysgerrig på at træffe Masha, så hun er en vældig flot pige. Jeg synes, det er rigtig hyggeligt, at alle sammen kommer hjem hos mig. Drink up. Skål. I think I need a refill already. Wow. It was very good. Okay. Måske bliver det som drama. Who knows? We'll see. Så I kan sætte jer, hvor I vil. Og så henter vi lige noget mad og noget vin. Come on, you got you with me, bitch. Come on. Så lad os bare tage det her med. Hvad med noget vin? Skal jeg tage noget vin? Ja, det skal du. Absolut der. Tag det bare. Jeg vil hjælpe. Var du ikke sådan en hertuginde eller sådan noget? Baroness. Once a baroness, always a baroness. Cheers for that, so. Cheers for that. Cheers. Anyway, I like you. The baroness. Cheers for titles. Oh my god, there's a mouse actually. There's a mouse. No, there's a, look, there's a mouse. I'm not crazy. What is that for? Oh, that must, det må være til for katten. Oh, er det? Fordi de har fire katte. Katten? Is that katten? Nej, det er en hund. Oh, okay. Jeg sætter altid pris på en anderledes altså, skønhed, fordi du ligner sådan en, man altid ser på bladene og så videre. Oh, whatever. Jeg synes, det er så smukt. Sure. Mm. Mm-hmm. Hun ligner da sådan en fuldstændig, man ser i bladene. Det er jo sjovt at møde sådan en i virkeligheden. Synes du, like, du kan se lidt smule af sådan lidt pink eller... Der er nogle like bruises. Nej, det kan jeg ikke. Og fordi 4 dage siden, jeg fik det her crazy, crazy vampire facial. Men jeg har aldrig set sådan, altså, er det sådan, hvad gør det ved ansigtet? Og men nu, jeg kommer til at se ud som måske 12, 13. Det er uhyggeligt for mig, at hun vil gå det igennem. Men hun tager det jo åbenbart godt og sjovt. Og, ja. Oh my god. Skal vi bare gå ind, eller hvad? Er I klar? Piger, så er der dessert. Så her. Oh my god, flødeboller. I've been dreaming about flødeboller. Hvor lang tid siden er, du har fået flødeboller? Du er helt vild med dem? Like 10 år. No. Flødeboller, var det godt? I was really missing now for so many years. Come on. Jeg har virkelig savnet danske dessert. Og flødeboller, det er bare så godt at få igen. Masha, er det nummer 2? I don't know. Se, den tallerken står lige foran. Jeg har aldrig nogensinde set nogen så vild med flødeboller som Masha. Det må jeg sige. Wow. Og jeg troede, jeg var vild med flødeboller, men she takes the prize. Så vil jeg sige mange tak for, at I kom. Det var simpelthen så hyggeligt. Yeah. Sjovt aften. Ja, det er sjovt. Lad os gøre det snart igen. Yes. Absolut. 100%.